Den nar. Christian, du er den sande hersker af denne jord. Christian, hvis du nu skal holde valg, hvad vil du så sige i din valgtale? Vil du så som løfte give gratis grillpølser til alle dem, der stemte på dig? Ja, det mener du ville være fornuftigt. Det er en støj. Det er ikke billigt. Han er på lagt. Der er ikke meget, jeg ved, du ved. Ellers, det ser jeg da. Inden for 10 minutter, så skal jeg lige være godt så. Oj. Ej, dommer. Det er sindssygt.